aften og velkommen til Livsbørn 1, 2, 3. Vi vil i dag snakke om Se og Hør-skandalen, som startede den 28. april 2014, hvor en tidligere Se og Hør-ansat skriver bogen Livet det forbandede, hvor han omtaler, at Se og Hør har brugt hackere eller tidligere ansat hos Nets til at få kreditoplysninger for kendte mennesker, som de har brugt til at finde deres lokation, hvilket er blevet opdaget, og politiet så har sat en eftersøgning i gang af sagen og for at finde den her hacker, eller kaldt det tysk kilde. Der er så blevet lagt sag an mod dem, og da han har fået 3 måneders betinget fængsel hjemme med fodlænke, og Se og Hør eller alle medier, som ejer dem, skal betale 50 dagbøder på 200.000 kroner, og det slutter altså på omkring 10 millioner kroner. Tyskilden ved navn Peter Bro Henriksen er tidligere ansat hos Nets, og det er den måde, han har kommet til de oplysninger, han har givet videre til Se og Hør, og det har de udbetalt om 430.000 danske kroner for at overgive. Her kan I se, hvor produktive vi er med at få jeres nyheder til jer hurtigst muligt. Tak for Og nu! Godt, vent lidt. Hvor lang tid skal den her... Filmer du? Som kammerat. Hvad siger man? Du erklærer sig med kammerat. Kammerat. Tidligere BT. Hvad er det? Nej, jeg får det.